Ja, jeg er Emil fra mongolgame.dk, og jeg har lavet en burger inde på MyBurger 2013. Den håber I bliver spændende. Stemme på. Og så spiser jeg flere fingre. Den hedder McOwen, lavet af Emil Jensen. 0 stemmer indtil videre. Lige tjekke hvad der er i her. Der er noget mayonnaise med krydderier i. Der er en sesambolle. Så er der noget ketchup, og så er der noget icebergsalat, og så er der noget nachos, og så er der 3 gange bacon, og så er der noget smelteost med /sweet pepper chili. Jeg tror, og så er der selvfølgelig en bøf. Jeg tror jeg virkelig, at det smager godt. Og hvis vi får 555 views, så vil vi lave en eller anden udfordring eller noget challenge. Måske bliver det 5 challenges, fordi så er det 5. Men det var vist det. Hej hej.